What's up, EU? Året er 2050. Hele Europa er blevet til et stort land med de gamle lande som stater i EU. Der blev indført, at alle statsborgere har en chip i højre arm, som indeholder alle oplysninger om en. Så for eksempel som pas, og man kan bruge som dankort og sådan noget. Det er officielt sprog af engelsk, og valutaen er euroen. Der er fælles for sig i EU, så hele EU har et stort militær, i stedet for en masse små. I 2037 købte EU månen, og det er jo begyndt man at sende raketter op med folk, så de kunne bosætte sig deroppe. Der er kommet mange flere medlemmer i EU, og der er kommet mange flere lande med. Den 5. december 2011 vedtog EU-kommissionen meddelelsen Energy 2050. EU har forpligtet sig til at reducere drivhusgasser til 80-95% under 1990 niveauet i 2050 i forbindelse med de nødvendige reduktioner i de udviklende lande som gruppe i Energy Roadmap 2050. Kommissionen udforsker de udfordringer ved at levere EU's akarboneringsmål, mens på samme tid sikrer sig energiforsyningssikkerheden og konkurrenceevne. Energi Roadmap 2050 er grundlaget for alle udvikling og langtidssigtige europæiske rammer sammen med alle interesser i hele EU. Kalle her, ses!